Hej sammen og velkommen til en ny video på min kanal. I dag kan I se, vi skal se en ny trailer med Sinnoh Generation. Vi skal se en remake af Diamond and Pearl, som kommer til at hedde Pokémon Brilliant Diamond and Pokémon Shining Pearl. Så ja, jeg tænker, at vi hopper direkte ind i videoen. Ja, det bliver spændende at se. Det der kan jeg sagtens huske. Ja. Det bliver så spændende, når jeg kommer ud. Lad mig se det. Releasing worldwide in late 2001. Ja. Ja, det var så en trailer til den nye remake af Diamond and Pearl. Jeg håber, I nød videoen, så... Jeg vil ses på næste video. Hej hej.